Tilbage i juni arrangerede Copenhagen Contemporary en talk med kunstnerduoen Michael Elmgren og Inger Raxet, der har skabt installationen Short Story, der lige nu kan ses på udstillingen Art & Sport. Direktør Marie Nipper førte an med spørgsmålet, og det blev til en spændende snak om deres kunstneriske praksis og tankerne bag Short Story. Københavnerliv var til stede for at få det hele med. Men før vi lige starter, så vil jeg lige lave sådan en lille indflyvning til jer, til jeres praksis. For I har jo arbejdet sammen siden midten af 90'erne, 1990'erne. 95. Ja. Så det er jo 25 år siden. Og I startede som performancekunstner i København, men flyttede til Berlin. Og har jo siden udfordret en lang række medier og udtryk. I er jo kendt for de store installationer. I har også arbejdet i video, I har lavet drama, I har lavet scenografi, skulptur. Og i mange af jeres værker, der arbejder I jo både formelt og analytisk med rum og rumligheder. Og de sådan meget konkrete, materielle, arkitektoniske strukturer, som vi omgiver os med. Men også med de betydninger, der ligger i de rum. Altså de både sådan sproglige, diskursive betydninger, der ligger. De sidste 20 år, der har I udstillet på institutioner og biennaler over hele verden. I repræsenterede jo ikke blot Danmark, men skabte hele den nordiske pavillon til Venedig Biennale i 2009 med den store installation The Collector. Og I har udstillet på noget nær alle de store museer i verden, så det giver ikke sådan rigtig mening at begynde at ramse dem op. Men I har også lavet en lang række projekter i det offentlige rum. Og blandt andet så har jeg jo skabt en rytterstatue, en dreng på en gyngehest til Trafalgar Square-projektet i London i 2012 og 13. En skulptur, som man jo heldigvis kan opleve i København, i hvert fald lidt uden for København i dag, nemlig foran kunstmuseet Arken i Ishøj. I har også skabt en Prada-butik midt i ørkenen i 2005 i Texas omkring den ikoniske by Marfa. Og så har I jo også skabt i en dansk kontekst igen skulpturen Han i 2013, der står ved Kronborg i Helsingør som en mandlig version af den lille havfru. Og i morgen, der indviger I faktisk en ny offentlig permanent skulptur på Vestamager, skabt til Vestamager Svømmehal, en livredder, som I måske også kan nå at tale lidt om i dag. Så velkommen til jer begge to. Og vi har jo haft den store fornøjelse af at kunne vise jeres installation Short Story her på Copenhagen Contemporary. Jeg har det jo heldigvis noget tid endnu, nemlig helt indtil slutningen af oktober. Og som vi jo havde set billeder af på Instagram. Og tænkt, vi var jo i gang med at forberede den her store udstilling om sport, at det ville være fantastisk at få den installation med. Og den åbnede jo på sådan et ret corona-uheldigt tidspunkt i Berlin, hos König. Jamen, var det foråret 2020, maj 2020. Ja. Og vi var rigtig glade for, at det så kunne lade sig gøre, at den kunne rejse videre til os og åbne her på CC. Og også, at vi har rummet til at have plads til den, for det er jo også noget, man skal kunne. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge jer, hvor kom ideen til det her værk? Skal jeg starte? Du må gerne starte. Ja, det er lidt svært at huske selv, hvor ideen egentlig opstår. Fordi der er mange veje mod en installation. Også en installation, som på sin vis er enkel, som den her. Altså det er en tennisbane, du drengen, der har spillet tennis, og en ældre mand i en rullestol. Så den er jo ikke så mega kompleks, men alligevel er det mange tanker, man har selvfølgelig, inden man laver værket. Og jeg tror, en ting er, der måske inspirerede os en lille smule, da vi lavede det her værk, specielt til Galleri König i Berlin, er, at det galleri faktisk befinder sig i en kirke, en brutalistisk kirke fra 60'erne, med et kæmpe rum op på første sal. Og vi tænkte, hvad er religion i dag? Altså, det er jo på mange måder noget helt andet end
end den religion, vi havde i vores kultur, i vores hverdag tidligere. Og sport er en form for religion for mange. Altså, man tilbeder de her sportsudøvere, og det er også rundt sportsaktiviteter, at man samles med venner, med børn, med familie osv. Så det kan også være noget, der har ligesom inspireret os til at simpelthen lave en form for sportlig rum inde i det her kirkerum. Vi har også i mange værker været interesseret i de formelle strukturer, som vi accepterer i vores samfund. Jamen, vi lever i sådan en virkelighed, så hvis man forestillede sig, at nogen fra 1700-tallet ville komme og kigge på os, at vi så går ligesom over en fodgængerovergang, og vi kører imellem hvide striber på vejene og stopper for rødt lys og sådan noget. Men ikke nok med det. Altså, når vi så er færdige med al stressen og har noget fritid, så går vi fandme også ud og vælger en sport, som er totalt dirigeret af, at der er sådan nogle striber og inddelinger og tal og numre og vinder og tabere og så videre. Så vi har en masochistisk trang i dag til at være dirigeret og kontrolleret af formelle strukturer, som er blevet tegnet op af nogen på et tidspunkt. Og vi kaldte værket for short story, fordi at vi ofte arbejder med en form for narration, en form for fortælling i vores installationer og vores skulpturelle setups. Det er ligesom, at der er et drama, der er ved at ske, eller lige er sket. Det er som om, at man er kommet for sent som beskuer til at se, hvad der egentlig skete, og så ser man eftervirkningen af, hvad der har foregået. Og det har også været sjovt at se med publikum. Altså, jeg tror næsten ikke, der er en, der har fortalt den samme historie. Når vi har spurgt, hvad er der sket her? Og jeg vil sige, det er jo også det, der er det spændende ved kunsten, det er, at altså, covid har jo også farvet den linse, som kunsten er til at kigge på verden igennem. Ikke? Og det er et andet lys, der kastes nu, men det bare var for et år siden. Og jeg vil sige, også efter vi havde en dansk spiller, der faldt om midt i en EM-kamp, så har værket igen også fået nogen til at se det på en anden måde. Ikke? Så der har virkelig været sådan en meget forskellig artet respons fra publikum. Og det er jo også sådan et eller andet sådan performativt aspekt, der stadigvæk ligger i jeres værk, men hvor det næsten er også publikum, der sådan bliver, du ved, sat i sving på en eller anden måde. Hvordan er det, I tænker på sådan relationen til, når vi træder ind i rummet, og vi får den her short story, men alligevel giver I os jo ikke ret mange sådan klare besked om, hvad det er, der er sket. Nej, men det er næsten en performance, der er frosset. Altså, vi startede faktisk med at lave skulpturer, bare fordi vi havde lyst til at lave noget, der var lige så kedeligt som andre kunstnere. Fordi at da vi lavede performances, så blev vi altid kurateret til gruppeshows for at lave lidt sjov aktivitet henne i et hjørne, og det så for kedeligt ud. Og det blev vi trætte af, så vi tænkte, ej, nu må vi også prøve at lave noget, der er lidt kedeligt, men måske kedeligt på en anden måde. Så vi begyndte at lave skulpturer, som havde det samme udgangspunkt som vores performances på sin vis, men hvor det mere handlede om, at man som tilskuer enten kom for sent eller kom for tidligt til den handling, der kunne være sket. Det her, det kunne også være en film eller et teaterstykke. Men vi vil altid gerne bare lave en platform for, at folk selv kan bygge videre på historien, fordi at mange også kommer med en helt anden baggrund og nogle helt anden værdisæt eller drømme eller traumaer end os. Og der synes vi, det er vigtigt, at vi bare laver nogle komponenter, hvor man så selv kan bruge sin fantasi, når man kommer og laver sin egen fortælling om, hvad er der i, hvad er det for et drama, der er imellem de her tre figurer. Er Bogdan, der sidder i sin kørestol,
er det et flashback for ham? Var han den vindende, eller var han den tabende? Mm. Eller er han bedstefaren? Eller hvad er der imellem dem? Eller erindrer han noget? Den har vi også fået for mange, ikke? Om, han, om det er ham, der sidder og har et erindrings... Ja, netop. Kom, altså, du ved, et minde fra en egen ungdom. Ja. Ja, præcis. Ja. Marie, du nævnte, at vi har lavet video. Det har vi jo ikke, faktisk ikke rigtig gjort, netop fordi vi ikke vil fortælle en færdig historie. Elementer af video. Elementer af video. Vi har jo lavet en video, men så fik vi Thomas Winterberg til at hjælpe os, og det var det mindesmærke, som står i Tiergarten i Berlin. Men det er netop det der med, at man måske ikke bruger de der virkemidler, som findes i videomedier. Eller filmmediet, og ikke fortæller en færdig historie, som fascinerer os. Altså, vi har prøvet en gang, og det var virkelig, virkelig dårligt, så det skal vi ikke gøre igen. Men vi kan godt lide, at publikum er med til at skabe historien sammen med os. Mm. Jeg elsker virkelig filmen, men jeg er altid frustreret over, at jeg ikke kan gå derind. Altså, det er så fandens todimensionelt, ikke? Når man sidder dernede i den mørke sal, hvis man er sentimental og stadigvæk går i biografen og ikke kun er hjemme. Men man ser den her handling, og man ser det fantastiske, der foregår, men du kan ikke være en del af det. Det er flat. Det er en anden virkelighed. Og der prøver I måske også mange gange, som her, men også på en udstilling som The Collectors i Venedig, eller på en udstilling, vi lavede på Victoria and Albert Museum, der handlede om gamle arkitekter, der måtte flytte ud af sin store lejlighed, fordi det var blevet for dyrt. Hvor man gik ind i sådan helt environment, og var en del af det, så det var ligesom at gå ind i en film, hvor man havde lov til at være med, og være en del af det. Mm. Og selv komme med del af fortællingen. Og selv være med til at skabe handlingen. Ja. Noget, som vi også kan se, folk lægger mærke til, det er detaljerne. Altså, det er som om, der er ting, altså, der er betydning i alle elementer. Og jeg hørte også jeg selv fortælle faktisk i en lille, et lille klip, der ligger på YouTube, hvor jeg fortæller om installationen, da den var i Køning, at der også er en forskel i det tøj, drengene har på. Ja, den store dreng har ligesom noget tøj på, der er lidt mere fancy, kan man sige. Det er noget lidt dyrere tøj, nogle dyre mærker, og ham den lille, som ligger derovre, han har sådan et almindeligt t-shirt på, og nogle sneakers, som er fra Hans og Maurits. Mm. Og der kommer jeg jo til at tænke på, altså netop også hele sportens verden, som jo er en underlig størrelse, som du også siger, men også interessant, altså, som jo er et system, hvor der er altså, dominerede regler og kodex og, for, hvordan man må udøve de forskellige sportsgrene. Men det er jo også en verden, som på en eller anden måde er lidt gammeldags og traditionel. Altså for det første insisterer sportens verden på sådan et kønssystem, som man ellers bokser med i resten af samfundet for at få udvidet og inkluderet. Og at sporten jo også er enormt bundet op på kommercielle interesser og på status og på social status. Og der er jo også noget med tøjet, hvor jeg tænker, at det er også en bevidst kommentar ind i altså sportsverdenen og vil man sige, de her forskellige forestillinger, der ligger om forskellige sportsgrene. Altså tennis er jo en upper class sport, for eksempel. Ja, det er i hvert fald sådan, det er anderledes en teamsport som fodbold, hvor det eksisterer bredere i samfundet. Ikke? Mm. Tennis, det fylder ret meget, hvor man kun kan være to, fire. Man har dobbelt. Så der ligger selvfølgelig en social forskel i de forskellige sportsgrene. Ikke? Altså, golf er man næsten nødt til at være amerikansk præsident for at spille. Ikke? Og hvis man har jagtsport, så koster det også voldsomt mange penge, eller hvis man kører Formel 1. Forskel fra at spille volleyball eller fodbold eller håndbold
som er for en større del af samfundet. Så selvfølgelig ud over reglerne og de formelle markeringer for, at man skal holde reglerne, hvad der også ligger som noget meget sådan samfundsbekræftende i sporten. Derfor er den jo også støttet glædeligt af alle politiske partier, fordi at det træner dig til ligesom at holde reglerne. Du kan ikke lige pludselig begynde at spille på en helt anden måde, så kollapser det. Og der ser jeg også en parallel i forhold til andre værker, jeg har skabt. Altså særligt også dem, der kommer til ind i det offentlige rum, fordi de sit synes, og som du var inde på, Michael, at jo selvfølgelig kommenterer på de netop strukturer, formelle og uformelle. De uformelle er jo også ofte afledt af de formelle, for hvordan vi opfører os. Altså der også ligger en offentlighedskritik i mange af jeres offentlige kunstværker. Er der også en dimension af det her, altså en bevidstliggørelse om de regelsæt, vi er lagt under? Skal der også være sådan et subversivt potentiale? Altså er det også eller en aktivistisk dimension i nogle af jeres ting? Ja, men det er også en line med den form for modernisme, vi har inden for kunsten. Ikke? Fordi at hvis man kigger på sådan en tennisbane i et rum som her, så kan det jo også ligne sådan et kæmpestort modernistisk hardedsmaleri, som sådan. Så ja, altså, jeg ved ikke, om det er en kritik af strukturen, det er måske en påmindelse om, at vi har den her masochistiske tilbøjelighed til at ville følge strukturerne. Jeg er ikke i en position til at sige, hvad for nogle strukturer er noget lort, og hvad for noget er hensigtsmæssigt. Men jeg kan observere, at vi som mennesker er blevet gennem generationer trænet så meget i, at vi har brug for rammer, som er sat af andre. Og det er på sin vis super skræmmende, ikke? Fordi at, det gør også, at vi vanetænker super meget. Det gør, at en masse konventioner bliver bibeholdt. Men selvfølgelig er det smart, at vi ikke kører i alle mulige retninger, når vi nu kører i vores bil eller på cykel et eller andet sted, fordi det vil være lidt uhensigtsmæssigt. Det her værk er jo på sin vis relateret til de to serier, vi laver. På den ene var en serie, som vi kalder som er asfalt, så malerier på asfalt faktisk, hvor vi har brugt også de der hvide striber, som man altid selvfølgelig ser på gaden, som skal instruere os, altså gå her, stop her. Men vi gjorde dem som om til malerier, som man kan hænge op på væggen i stedet for. Og en anden serie hedder Adaptation, som er en serie vejskilte, som er lavet i blankpoleret, rustfrit stål. Så de spejler bare omgivelsen, når du kan se dig selv i de her vejskiltet. Her har vi så ikke ændret på selve strukturen, men vi har tilført de her små, lidt sådan intime historier til det her strikte grid, som er på tennisbanen. Jeg kan også tænke på sådan en som Mondrian, ikke? Der også reducerede kompleksiteten, og særligt fra byen. Ikke? At stå og kigge ned på den der summen, og reducerende, til sidst nå frem til den der helt stramme komposition. Du har været sådan. Og så er der selvfølgelig det klare tema, vinder og taber i det her. Men hvor vinderen, hvis man går tæt på ham, kan man så se, at han er ikke sådan jubelglad over at have vundet den her sådan, pokal i tennisklubben, fordi han er både større og ældre end hans modspiller. Så det var måske fra begyndelsen en ret ulig kamp. Og der ligger måske også fra vores side en lyst til at snakke om, at vi har måske ikke så lige vilkår i vores opvækst, som vi gerne
ville tro, at samfundet gav os, men at der stadigvæk er mange ting, som skaber ens livsbane og ens livsforløb senere fra en meget tidlig alder. Og der har vi jo så den gamle Bogdan, der sidder i sin kørestol, som et eksempel på så en, der har været igennem nogle ting i sit liv. Mm. Men ja, måske... Altså, der er helt klart noget generationsdialog på spil også mellem de tre skulpturer, ikke? Mm. Louise Jenkel? Ja, det var bare apropos dagen, når de to tennisspillere. Vi valgte også tennis, fordi det er en sport, hvor det er to. Altså, der spiller vi os to som samarbejder, så vi leger selvfølgelig også, som i så mange andre værker, med den der spejling, den der dobbelthed, der er i værket, og hvad er konkurrence? Altså, jo, så i vores verden, også inden for kunsten, så er det jo meget sådan, at man skal være the author, og være den, der på en måde sådan, præsenterer sig selv, ikke? Og fører sig frem et eller andet sted, men det er klart, i et samarbejde, så er det også noget andet. Altså, vi har måske så inden for vores daglige samarbejde en form for konkurrence, men det er også bare helt latligt. Det er også som man har det inden for et parforhold, eller sammen med kæresten. Eller, men I kan ikke spille spillet uden hinanden? Nej, det er også det, ikke? Altså, ja. Og nogle gange så er det heller ikke altid sjovt for ret. Nej, præcis. Men noget af, og det har, den har jo haft en sådan ret spændende aktualitet, også i en dansk kontekst lige nu. Der har været en serie på Danmarks Radio, man har fejret jubilæum for en fyr, der hed Leif Rosing, som i 50'erne var en rigtig, rigtig dygtig tennisspiller i Danmark. Og havde den udfordring, at han var homoseksuel, og derfor faktisk blev udelukket og bandlyst fra dansk tennis. Han var simpelthen ikke spillet i klubberne og åbnede. Han var så heldig at arve en masse penge, og åbnede derfor sin egen tennisklub i Hellerup, som stadigvæk er der meget, meget smuk, okay, hvis man har mulighed for det, til at se den dekoreret med egyptiske motiver, han rejste meget. Men der er jo også hele den her eksklusionsdiskussion, som jo både ligger i sporten generelt, og som jo stadigvæk er en stor udfordring i sportens verden, men som jo også ligger i mange af jeres værker. Man kan jo bare sige, at Ungarn mod Tyskland i går, ja. Og den diskussion, som opstod omkring regnbuefarverne eller ej på stadion. Ja. Og de gamle mænd i det europæiske fodboldforbund, det valgte så at sige nej til det. Ikke? Ja. Men spillere og publikum egentlig var meget for. Det var interessant. Ja. Eller transatlanter, der bliver udelukket for at deltage i olympiske lege osv. Men for os er det også vigtigt at snakke om maskulinitet på en bred måde, af alle de ting, der stadigvæk ligger i opdragelsen af os mænd, og hvor meget der stadigvæk hænger ved af klassiske værdier, og hvor meget pres der stadigvæk ligger på mange unge mænd, for at være på en bestemt måde og vise deres maskulinitet på en meget traditionel måde. Gudskelov kan man se klare tendenser til, at der er et skarpt brud med det mange steder. Det er jo i hvert fald et fremskridt i vores samfund, men det er stadigvæk et problem, fordi at det ligesom den her stakkels hvide, også heteroseksuelle mand, bliver aldrig rigtig debatteret. Det er ligesom bare sådan en død neutral ting, som er et problem for resten af samfundet. Og den identitet er jo også nødvendig at snakke om. Mm. Ja, og det er jo også noget, man taler meget om i sportens verden, eller i hvert fald om de kritiske røster. Også når vi kan se kunstnerne i den gruppeudstilling har interesseret sig for, nemlig den her sådan maskuline performance, der hører med mange sportsgrene, også i det hele taget sportsverdenen, altså også en giftig maskulinitet, som flere af dem taler om. Ikke?
Så det er jo også en, ja, et super aktuelt spørgsmål i forhold til sportens verden generelt. Men i, hvis vi skal blive lidt ved installationen her, hvad har sådan, altså har I, hvordan har, kan man sige, dimension i forhold til sporten? Altså er det noget, I bevidst har tænkt ind, at den skulle relatere ind, eller har det, I arbejder også ofte meget sådan uafhængigt med rummene, altså at det ikke er så direkte relateret til måske den tematiske situation, vi ser, men netop så vidt de her overordnede ting, som vi ønsker at italesætte med jeres kunst. Altså, vi har lavet en del værker, som jo på en eller anden måde, selvom vi jo er super ikke-sportslige, os begge to, har vi faktisk lavet ret mange værker. Vi har lavet en hel del store swimmingpools, som ligner, at de er ready-made swimmingpools, men de er faktisk lavet fra grund af, som måske står på højkant. Der var en, der stod på højkant på Rockefeller Plaza til at gøre alle de travle forretningsmænd opmærksom på, at man en gang imellem også bare kan chille ud ved poolen og socialisere på en mere afslappet måde. Og vi startede jo helt fra begyndelsen af op på Louisiana med at lave en vippe, som en udspringsvippe, som går gennem vinduet. Basen står inde i rummet, og brættet går gennem vinduet, hvor der bliver skåret et hul. Og når man kommer ind i rummet, ligner det, den rager over vandet, men det kan man også se, når man kommer tæt på, at den ikke gør. Så måske vores eget, ikke sige, at vi er fremmedgjort over for sport, men distanceret forhold til sport gør, at det er interessant for os at bruge det som en element. Men der ligger selvfølgelig også formelle overvejelser, når man laver sådan en installation. Det handler jo ikke bare om indhold, det handler også om, hvordan kan man lave en skulptural installation, der skaber en vis form for stemning og oplevelse. Og en ting, der irriterer mig på udstillinger generelt, er, at der er en hel masse værker, som folk bruger helt vildt lidt tid på at kigge på. Ikke? Og det er jo sådan ret frustrerende, for hvis man er den kunstner, som der slet ikke bliver kigget på. Og så tænker vi satanisk, nu laver vi en installation, som det tager i hvert fald noget tid at gå rundt om. Altså, så hvis man skal kigge ham der i øjnene, så er man altså nødt til at tage en tur hele vejen rundt, og så kigger man så på ham der, når man er på vej, og så kan man gå ud igen, ikke? Og så bliver man så tvunget til at være lidt fokuseret og koncentreret bare for et lille bitte stykke tid. Og så snakker du om den her, det her reduktionsprincip, som minder om Mondrian også. Og det er rigtigt, fordi at vi minimaliserer alting. Og derfor er de her figurer også bare hvide, ikke? Vi bruger ikke nogen farver. De ligner, at de er lavet af gips, men de er faktisk støbt i bronze, og så det er der mange, der spørger til. Malet hvide. Ja, hvorfor det er? Jamen, det er igen også, fordi vi altså, har vi er lidt detaljebesatte, eller altså, vi kan lide at gøre det lidt svært for os selv. Så er der også det med gips, det bliver gult over tid og falder fra hinanden og sådan nogle ting. Så jeg har faktisk en gipsversion af manden i kørestolen, ja. Hvor et lærer, han taber benen, og han taber en arm, men det bliver sådan lidt svært. Ja. Jeg vil ikke se lige så godt ud her. Så det er også noget med materiellets kvaliteter. Ja, det er det også. Ja. Nej, kan vi også godt lide at lege med de traditioner, ikke? Altså det her hvide, ja, med den klassiske skulptur, som jo ikke engang var hvid, men som gennem, altså faktisk de tyskerne på en måde, der først begyndte at ekskavere i kvæken, eller tage vare på det ting, ligesom. Blev det så til, at det her hvide skulptur blev vores klassiske ideal, ikke? Og
og på en måde lave en anden form for æstetik omkring det, og også en anden form for billede på, hvad maskulinitet kan være. Ikke? Mm. Og det er jo noget, der har optaget os meget også omkring barndom. Altså, hvad for nogle idealer vi giver videre, eller nu har vi ikke børn selv, men man giver videre til ens børn. Og ved at tænke måske mere på vores egen barndom de senere år, så nu begynder vi at blive lidt ældre, så kommer det tilbage. Ja. Og man tænker på, fuck man, altså hvad man selv skulle gå igen nogle gange. Ikke? Og det var jo ikke altid så nemt. Altså, vi levede jo i Danmark, og jeg voksede op i Trondheim i Norge. Og man, altså, det er egentlig et trygge, fint nok omgivelser. Men man følte jo bare ikke, man passede ind, og man havde bare ingen andre idealer, eller nogen at se op til, eller nogle idoler, eller folk, som egentlig kunne hjælpe en lidt på vej, som man jo heldigvis har i meget større grad i dag. Men alligevel, det er ikke så nemt for alle. I har også lavet de her sokker, som man jo kan købe ude i shoppen, hvor der står anti-alfa på. Ja. Og det formoder jo også er netop en kommentar til den måde, man forventer, at mænd påtager sig sådan en særlig alfahan-attitude, ikke? Eller persona, eller en forventning om det, uanset om man så påtager sig den eller ej. Men der er også noget med sport i forhold til jeres værk, og sådan den fetichering, der jo også ligger i nogle af sportens detaljer. Altså, I har jo lavet et flotteste projekt, som jeg holder meget af jer, som er, da I beklædte Thorvaldsens skulpturer med forskellige... ja, og sportstøj, ikke? Mikur har fået strømper på, ikke? Og en har fået jogstrap. Og, at der også ligger nogle betydninger i de her forskellige dele af sportens merchandise, kan man sige, som I spiller på ved at iklæde dem de klassiske skulpturer. Det er jo måske både feministiske kunstnere og mange homoseksuelle kunstnere har arbejdet med den der form for appropriation af et eksisterende sprog og tilføre nogle andre værdier. Og ikke mindst bøsescenen i sin helhed har jo nogle gange overtaget tøjkoder eller mode fra andre dele af samfundet. Netop for at nedbryde de idealer, som måske en majoritet eller en eller anden form for powergruppe repræsenterer. Er det også noget, det har jeg talt med Lukas, som også er her i dag, som har været med til at kuratere sportsudstillingen ved siden af, omkring det her med appropriering af traumet, eller i hvert fald det her reclaiming, altså af fra miljøer, eller fra noget, hvor man har oplevet en eksklusion eller en diskrimination, og ligesom bruge det på en positiv måde. Der er ikke rigtig noget rigtig godt dansk ord for empowerment, men hvordan, altså er det også noget, jeg tænker ind ligesom at som du siger, arbejde med noget af det, som I jo også selv har erfaret og synes er udfordrende i jeres ungdom, og det har vel ikke altid været sådan, at man har arbejdet med sådan observationen af en mangel, af et lack. Altså, man synes ikke, at det var noget, der repræsenterede ens egen verden derude, og det har vi så prøvet at gøre noget ved. Men det er jo igen sådan, at vi ønsker jo ikke at fortælle andre folk, hvad de skal mene og synes og tænke. Så det er jo ikke som en løftet pegefinger, vi går ud af. Det er mere sådan at prøve at fortælle nogle historier, som vi gerne skulle ønske, vi havde hørt selv. Men der ligger jo et fantastisk potentiale i sporten for at udsige ting. Altså, når spillerne i USA knæler, når nationalhymnen bliver spillet, eller når Ronaldo tager Coca-Cola-flaskerne væk fra bordet, når han, når han bliver interviewet og siger aqua, så er det meget stærke udsagn, ikke? Og der har jo også været udsagn for andre seksualiteter, både lesbiske og bøsser, og har kommet ud og været idoler.
som sådan. Så jeg mener, sporten, fordi den er så bredt appellerende, er et meget magtfuldt medie som sådan. Men det er selvfølgelig også vigtigt at stille spørgsmålstegn ved nogle af konventionerne omkring sportsverden og hvad der sker. Der synes jeg, at der er meget få, der tør at bryde de konventioner. Altså det er stadigvæk virkelig en verden, hvor der er nogle idealer eller nogle forventninger, som er svære. Altså vi har jo ikke særlig mange homoseksuelle danske atleter, i hvert fald ikke nogen, der officielt vil stå ved det. Altså der er jo stadigvæk en udfordring i forhold til, at platformen er der, og den er kraftfuld, når den bruges, men turde tage skridtet til at bruge den, hvad end det er, man... Men altså, men det er i mange institutioner også, ikke? Inden for autoritære institutioner. Der er heller ikke så mange politimænd, der er åbne homoer, eller militærfolk osv. Så der er sporten blot en del af det. Men selvfølgelig, vi har også vores konventioner i, altså vi er jo ikke så super heldige i kunstverdenen. Altså vi har også systemer, og når vi laver en installation som det, så som den her, så prøver vi jo også at bryde med, hvordan kunstpræsentationen er. At vi siger, at vi vil lave rummet mørkt, der er kun nogle små spots, der lyser figurerne op. Mange gange så laver vi hele museet eller galleriet om til at ligne noget andet, et hjem eller en flyplads eller et hospital eller noget andet, fordi at vi ønsker at bryde med den her sådan white cube tradition, hvor folk kommer, og det første, de tænker på, er det god kunst, eller er det kunst overhovedet, eller hvordan skal jeg nu forstå det her? Fordi det er en meget autoritær ramme at præsentere kunsten på. Så vi har også i vores kunstverden, har vi mange traditionelle mekanismer. Vi har VIP-åbninger, hvor de... specielt bliver inviteret til sur hvidvin og en forevisning. Vi har også meget klassiske mønstre, og der prøver vi nogle gange på forskellige måder at arbejde med kunstformatet og bryde det. Vi lavede en udstilling engang på et galleri i London, som vi kaldte Too Late, som i dag i en ny version er nede i de syv rum på Arvos. Men på galleriet i London, fordi London kan være forfærdeligt snobbet med hensyn til sådan noget VIP-kultur. Der lavede vi en installation for en klub, der lignede sådan en klub, hvor der havde været fest. Og derfor så havde vi en fest med en hel masse folk, som ikke var kunstverdenfolk, som så trashede hele det her sådan klub-environment til, og vi havde lavet soundtrack og alt muligt andet. Og når så de fine var inviteret til preview og sur hvidvin, så kom de og så et rum, hvor der havde været en fest med en hel masse, som ikke var VIP-gæster. Så der prøvede vi at lege med den form for tradition, vi har i vores kunstverden. Ja, kunstsamlerne har jo også været ude efter The Collectors der med kunstsamlerhjemmet. Hvorfor er det, I også synes, at kunstverdenen som sted er et interessant sted at udfordre, eller i hvert fald kommentere på gennem jeres kunst? Hvad er det for nogle ting, der tænder jer i det? Altså, fordi kunstsamlerne indgår jo også i et hierarki af sin fødekæde, der jo også er vigtig. Altså, fordi det er jo både vel en mild
provokation i det, eller opgør, eller kommentar, men det er jo også en verden, der hænger sammen som et økosystem, hvor blandt andet samlerne også udgør en vigtig del af ja, det. Det var bare fordi, vi havnede i det tilfældigvis. Inga, han kom fra teater, og jeg skrev nogle håbløse digte, som blev udgivet en gang imellem, men det var der ikke så mange, der læste. Synes, at det var spild af papir, så tænkte jeg, at jeg ville præsentere mine digte på en anden måde. Og så var der sådan nogle IBM-computere på det tidspunkt, så fik jeg lavet sådan nogle tekster, som ændrede sig foran folks øjne. Og det måtte jo vise et eller andet sted. Og fordi Nikolaj Kirke ligger lige ved Magasin, så kendte jeg det faktisk, fordi jeg kom ikke fra en familie, som tog på Louisiana hver weekend, så jeg kendte ikke så meget. Så jeg gik ind og spurgte dem meget blåere, hvad man ikke gør i kunstverdenen. Undskyld mig, kan jeg vise mine tekster på computerskærmen her? Og så havde de et hul. Og fordi det ikke var kunst, så synes de, det var interessant. Men det var ikke folk fra litteraturens verden, der kom, fordi de kom ikke i Nikolaj Kirke. Det var folk fra billedkunstscenen, og specielt studerende fra akademiet, som synes det var meget cool, og så blev jeg inviteret til forskellige ting. Så mødte jeg så Inger, der lavede teater, og så lavede vi performances sammen, som sådan et kompromis mellem billedkunst og teater. Og alt det med samler og kommercielle gallerier og alt sådan noget, det kom virkelig, virkelig sent. Mm. Altså bagefter, vi var inviteret på alle mulige museer og biennaler og sådan noget, før vi nogensinde mødte en samler. Kunst var mere sådan noget, hvor man lavede et projekt og sad i et rum, og så blev man virkelig chokeret, hvis der kom to mennesker i løbet af ugen. Ikke? Altså, det var kun scenen i begyndelsen af 90'erne i København. Altså, som ung kunstner på det tidspunkt, der var det ikke sådan, at man blev ringet op hver anden dag og spurgt, om man havde lyst til at være med til et eller andet. Mm. Så det startede meget low-key, hvad der var ret fantastisk, fordi at det gav også en helt utrolig frihed. Man kunne gøre, hvad man havde lyst til. Altså, fordi der var jo ikke nogen, der så det anyway. Så de der strukturer, de eksisterede ikke. Og så var det først, når vi ligesom blev professionaliseret og kom på de her sådan store, fantastiske gallerier rundt omkring i verden, når vi gik som publikum i vores, det har vi stadigvæk ikke, meget almindelige dresscode, og kom ind på sådan et fancy galleri i New York, hvor der var sådan en høj receptionsdesk, og en, der sad og klimtede på en computer og kiggede op med trætte øjne på en, og så ligesom, studerende, og så ned igen, ikke? Og så tænkte vi, ej, det her, det er simpelthen for sørgeligt. Hvordan kan man have en kunstverden, der er bygget op på noget, der er så rigidt? Og så begyndte vi at arbejde med installationer og performances, som stille spørgsmålstegn ved det format og ved White Cube'en, og lavede en hel række, en hel serie, som vi kalder Powerless Structures, af installationer og performances, der omhandlede det, indtil vi fandt ud af, at White Cube'en kom sgu ikke til at ændre sig, fordi vi kritiserede den. Så vi var ligesom, hvis vi skulle lave noget om, så måtte vi faktisk lave den om selv. Så vi begyndte at lave de her sådan installationer, hvor vi lavede rummet om, når vi var der i hvert fald. Så det er derfor, vi sidder ved en tennisbane i dag? Eller ved en metrostation? Ved en metrostation, ja. Eller en nedlagt public svømmehal, som vi lavede på Whitechapel Galleri, eller en hel masse andre environments, hvor vi prøver at lave kunstinstitutionen til. Altså, vi klæder den i drag, så den ser anderledes ud for en lille periode, og man kan opleve kunsten på en måde, som ikke er ud fra de kendte koder. Den performer for os på en anden måde, end den plejer. Ja.
Men det er jo rigtigt nok, vi dræbte jo en kunstsamler engang i Venedig, eller vi lod være sådan, ja, præcis. En figur flyde face down i et bassin foran den nordiske pavillon i 2009 der. Det virkede i hvert fald ikke som umiddelbart sådan en positiv portrættering af samler. Nej, men det var faktisk, altså, vi elsker faktisk kun samler, så hvis det er en, så må I gerne komme og snakke med os. Men det vi var virkelig, virkelig træt af, det var så meget snak om først og størst og bedst, altså i forhold til investering. Altså, det er opdaget den næste unge kunstner, og hvem skal man investere i, og det var ligesom det, der blev rapporteret om i alle mulige medier, også aviserne og efterhånden også lidt mere ikke i selve, altså i kunstmagasiner osv. Men det var bare en frygtelig sørgelig udvikling, synes vi. Og derfor lavede vi den her udstilling, som vi kaldte The Collectors på Venedig Biennalen, hvor vi prøvede at snakke om andre former for at samle, fordi det var samle, det gør vi jo alle sammen. Det er jo totalt spændende, det gør jo vi også, og det er jo en måde at udtrykke sig selv på, udforske sig selv, udforske samfundet på, om man støtter måske nogle politiske bevægelser, eller man udsiger noget gennem de ting, man samler. Ikke? Og det var ligesom derfor, vi den her indsamler, lader vi så flyde der i basikket, for så får han repræsenteret det, man ikke er så begejstret for. Måske. Ja, da kunstnerne bliver aktier. Mm. Ja. Og nu nævner du selv det med de sociale medier, altså, for det er jo noget, som kunstnere ser meget forskelligt på, altså, det er jo helt klart blevet et af de steder, hvor vi billeddeler allermest, det er jo Instagram og Facebook, og vi havde en udstilling sidste år med Esben Vejle Kær, som jeg synes, det var fantastisk, når folk de sagde, at de ikke vidste, om de havde set hans udstilling live, eller om det var på Instagram, de havde set et billede af den. Altså den forvirring mellem en virkelighed og det virtuelle, ikke? For jeres værker er jo også nogle, lidt ligesom film skal ses i biografen, de skal også ses i virkeligheden. Du skal jo være der kropsligt, forholde dig til værkerne, til størrelsen, til det stedspecifikke. Men hvordan har det haft nogen negativ virkning, kan jeg så spørge, i forhold til sådan noget med Instagram? Altså at folk ser billederne, men de kommer der ikke. For eksempel sådan et sted som Marfa, hvor de skal rejse til. Ja, de kommer. De kommer. Jeg tror, folk faktisk meget gerne vil have den oplevelse. Ja. De ved på en eller anden måde, at det ligger så øde, og det er sådan, det bliver sådan et mål, en form for sådan challenge næsten, at komme derhen, ikke? Men jeg tror, især den her pandemi har jo også lært os, hvor vigtigt det er, at vi er fysisk til stede, forskellige steder, at vi interagerer. Kunsten er jo også bare en dårlig undskyldning for at mødes og socialisere. Nu går vi ikke i kirke mere, og vi mødes ikke på forsamlingssteder osv. Og så går vi til kunstudstillinger og ser andre levende mennesker i rummet, og måske går vi en gruppe sammen. Så det er på en eller anden måde en undskyldning for at komme ud af den her flade skærmverden for et lille øjeblik. Men derfor er det jo fint nok, at folk instagrammer, altså hvis de ikke lige været op på tennisbanen eller tilter figuren over i deres iver for at tage billeder af sig selv. Men man kan ikke være imod, at folk har lyst til at lægge ting ud på sociale medier. Det er sådan en kamp mod vindmøller.